Så vi vil gerne bevise sætningen 1, 8, 1, og vi lader f være kontinuert på intervallet a til b. Rumfanget af v er det omdrejningslegeme, der fremgår på grafen, når f er drejet 360 grader. Men x-aksen er v er lige med pi gange det bestemte integrale gange f af x i anden dx. For at lave det her bevis har vi så nogle antagelser, som vi skal have. Vores første antagelse er, at f er ikke negativ. Derudover så skal vi lade v være volumenfunktion for f med udgangspunkt i a. Vi vil først vise, at v er differentiabel på intervallet fra a til b, og finde dens differentiation. Derudover antager vi også, at x0 tilhører intervallet a til b, og vi antager, at x er større end x0, og at x tilhører intervallet x0 til b. Og så vil jeg fortælle lidt om vores tegning. Så vi har tegnet en kontinuær funktion, altså funktion f. Den har vi så roteret 360 grader, det er det, vi ligesom ser på den her ovale cirkel her og her, sådan så den også kommer rundt om x-aksen, så den også kommer til at ligge hernede under. Vi har også indsat vores antagelser, altså vi antager, at vi har et x0, der er i intervallet a til b, og at vores x er større end vores x0. Så har vi her skraveret et gult areal, og det her areal, det ved vi, at det er volumen af x minus volumen af x0. Så får man altså det gule skraverede areal. Udover det, så skal vi også bruge volumen af 2 cylindere. Og herover der har vi lige volumenformen af cylinderen, og volumen af de cylindere, vi skal bruge, det er den fra det lokale minimum, som er den boks, vi ligesom ser cylinder, vi ser tegnet med grøn, og som tilhører f af x1, og så er det for det lokale maksimum, som ligger her ved x2, og så den cylinder, som er tegnet med orange, og er cylinderen, der tilhører f af x2. Og de her informationer med de her forskellige cylindere, og vores andet areal af det gule skraverede område, det bruger vi simpelthen nede i den her dobbelte ulighed. Vi kan skrive dobbeltuligheden sådan her, fordi vi ved, at det grønne areal, det her, det er mindre end det gule, og dermed kan vi også se, at det orange areal er større end det gule. Det vi så gør nu, fordi at den her ulighed er jo meget lang, det er, at vi dividerer x minus x0 på hver af de her led. Og det kan vi jo faktisk godt, fordi at vi nemlig antager, at x er større end x0, så derfor så må vi godt forkorte den med det her. Da vi ved, at både første led og tredje led er kontinuært, og at det derfor må gå mod f af x0, så ved vi også, at det er gældende for det midterste led. Og derfor der må vi gerne lade x gå mod x0 positivt, og derfor vide, at v til x minus v til x0 over x minus x0 går mod pi gange f til x0 i anden for et hvert x gående mod x0 positivt. Okay, hvis vi nu lader x gå mod x0 positivt, så ved vi, at både x1 vil gå mod x0, og at x2 vil gå mod x0. Derfor så vil f af x1 altså også gå mod f af x0, og vi ved også, at f af x2 også vil gå mod f af x0. Så vi ved derfor, at fordi at f er kontinuær, at uligheden så vil følge, at når vi lader x gå mod x0 positiv, at den så vil følge v til x minus v til x0 over x minus x0 vil gå mod pi gange f til x0 i anden for altså et hvert x gående mod x0 positivt. Og dermed er v af x differentiabel fra højre i et hvert x0 tilhørende intervallet a til b med differenskoefficienten pi f af x0 i anden. For at komme videre antager vi nu, at x er mindre end x0, og vi lader x gå mod x0. Det gør, det er, at x0 og x det bliver byttet om på den her tegning, men ellers så ændrer det ikke noget. Vi benytter os igen af dobbeltuligheden, denne gang med
0 minus x. Derefter er det, derfor dividerer vi igennem med det. Og nu skal vi have reduceret. Så det vi gør, det er først, at vi bytter rundt på vores led, sådan så vi kommer til at have minus v til x plus v til x0 over minus x plus x0. Herude har vi bare lige valgt at skrive det samme som, fordi vi ikke har fortsat udtrykket hele vejen ned, fordi det var lidt meget skrivearbejde. Nu kan vi så indsætte en parentes, altså en minusparentes, og vi ændrer selvfølgelig foretegnet herinde, fordi at det gør, at vi efterfølgende kan lade de to minuser gå ud mod hinanden, så vi har det her udtryk tilbage. Vi lader nu x gå mod x0 minus, og derfor vil f til x1 gå mod f til x0, og f af x2 vil gå mod f til x0. Og det kan vi altså gøre, fordi f er kontinuert. Derefter ser vi så på uligheden, hvor at volumen x minus volumen x0 over x minus x0 går mod pi ganget med f til x0 i anden, for x går mod x0 i minus. Og volumen er dermed differentiabel fra venstre i hvert x0, der tilhører intervallet fra a til b, med differentialkvotienten pi ganget med f til x0 i anden. Nu ved vi altså så også, at volumen er differentiabel i hvert x0, der er i intervallet fra a til b, og det har så differentialkvotienten v mærke x0 er lige med pi ganget med f til x0 i anden. Og vi kan nu integrere det bestemte integrale fra a til b, hvor det hedder pi til f af x i anden dx. Og det her det er jo det samme som v mærke x dx, altså det bestemte integrale af det, som også er det samme som volumen til b minus volumen til a. Og vi ved jo, at volumen til b kan vi skrive som v, og vi ved, at volumen til a det egentlig bare er en flade eller en streg, og derfor ved vi, at den er 0, og dermed kan vi sige, at det bare giver v. Pi er også en konstant, så den kan vi sætte uden for vores bestemte integrale, og derfor så kan vi forkorte vores udtryk heroverfra til v er lige med pi gange det bestemte integrale fra a til b til f af x i anden dx. Ja, og så her til sidst, så skal vi ikke tage højde for, at f er negativt, fordi at et tal i anden, det bliver altid positivt. Det tror jeg.